Lovgivningsprocessen er den proces, hvor vores lov vedtages i Folketinget. Et lovforslag skal behandles 3 gange i Folketinget, inden det kan vedtages. Lovgivningsarbejde foregår skiftevis i Folketingssalen og i et af Folketingets udvalg. Udvalgene arbejder med lovforslagene mellem behandlingerne i Folketingssalen, og det er med til at sikre grundighed i lovgivningsarbejdet. Den første fase er den lovforberedende fase, hvor borgere, medier eller de enkelte partier kommer med et lovforslag ud fra en problemstilling. I vores tilfælde er lovforslaget opstået fra en problemstilling ud fra medierne. Medierne har læst problemstillingen op i aviser, tv og radio, og har derfor fået meget opmærksomhed ved det. Sagen gik ud på, at Im og hendes mor blev udvist af Danmark på grund af, at Ims far døde. Da Ims far døde, mistede Im og hendes mor al relation til Danmark, og blev derfor udvist til Thailand. Da faren dør, antages der, at Im og hendes mor ikke får lov til kan få lov til at integrere sig. Da der bliver gjort opmærksom på dette problem, bliver det taget op politisk, altså blandt partierne, og i forhold til hvilket lovforslag der er tale om, bliver der taget fat i kommissionen, en arbejdsgruppe med eksperter og berørte parter, og der bliver lovforslaget taget ind og debatteret. Efter den første behandling sendes forslaget til behandling i et af Folketingets 25 stående udvalg. I de forskellige udvalg debatteres der, og der kommer mulige ændringsforslag. Anden behandling består af, at lovforslaget bliver drøftet i Folketinget i enkeltheder, og der stemmes om eventuelle ændringsforslag. Forslaget bliver enten sendt til de forskellige udvalg på ny eller direkte til tredje behandling. Tredje behandling er den sidste behandling, og der stemmes der om det samlede forslag. For før man vedtager en lov, skal dronningen underskrive loven, og det skal offentliggøres i Lovtidende. Og det er så lovgivningsprocessen. Udgangspunktet for, at lovforslaget blev fremsat, var medierne, der massivt kørte frem med, at Im og hendes mor blev udvist, fordi stedfaren døde. Regeringen blev nærmest presset til at lave lovændringen for at være politisk korrekt og med baggrund i befolkningens støtte og sympati for Im. Da der var flertal for lovændringen, blev ændringen vedtaget. Og lovændringen betyder, at udlændinge, hvis ægtefælle dør, ikke længere udvises af Danmark, så længe at den pågældende udlænding har gjort en indsats for at integrere sig, f.eks. at tage sprogkurser, job, skoler, så de lærer at begå sig i Danmark. Det eneste parti, der holdt sig udenfor og som ikke stemte for lovændringen, var Dansk Folkeparti. Grunden herfor er, at de mener, at man ikke kan overskue de fremtidige konsekvenser af lovændringen, fordi den er vedtaget med tilbagevirkende kraft. Det vil sige, at andre udlændinge, der er blevet udvist af Danmark indtil for 2 år siden på lignende baggrund, også kan søge om at komme tilbage til Danmark. Så vil jeg også se på lovændringen i forhold til de forskellige partiers ideologi. Der har jeg valgt at snakke generelt ud fra de partier, der vedtog lovændringen, og det parti, som ikke gjorde. Det parti, som ikke stemte for, var Dansk Folkeparti, og en del af Dansk Folkeparti ideologi er nationalkonservatismen, og partiet er højreorienteret, hvilket vil sige, at de værner om Danmarks nationalitet og fører en stram indvandrerpolitik, hvilket falder godt i tråd med, at de ikke stemte for lovændringen. En stor del af danskerne deler den bekymring, at hensyn til mindretallets kultur kan blive for stor, og vi ved at give mere plads til nydanskerne for mindre plads til os selv. Folkeparti kan have ret i, at lovændringen kan få uoverskuelige konsekvenser, fordi den er vedtaget med tilbagevirkende kraft. Det er kun fremtiden, der vil vise, om de får ret i den påstand. Måske skal der laves yderligere lovændringer, hvis der dukker nye sager og tilfælde op, hvor det ikke er dødsfald, der danner grundlag for udvisning, men en anden stærk historie, hvor det bør tages op til overvejelse, om der også her skal åbnes op for, at folk kan komme tilbage. Øvrige partier, som stemmer for lovændringen, har en social-liberalistisk ideologi, hvor man viser mere åbenhed i forhold til, at vi efterhånden er en verden med åbne grænser, hvor vi rejser, skaber relationer, hvilket også medfører blandede ægteskaber på tværs af kultur og religioner. Umiddelbart må det vurderes, at lovændringen er en god ting, da den er blevet moderniseret, især hvis man tager udgangspunkt i bilag 2, hvoraf det fremgår, at hver 7. ægtefælle er udlænding. Det betyder, at partierne følger udviklingen, som Danmark har, og ønsker at tilgodese alle landets borgere, uanset hvilket land de kommer fra.
Netop fordi vi som land gerne vil vise, at vi er åbne og imødekommende, så lad den nye lovændring i god tråd med dette.